Okay, hvad hedder du? Du hedder Niklas. Så har jeg det der. Accepterer du? Jamen, jeg kan godt det. Og så ringer jeg. Så del skærm. Hvad er det, du vil se? Jeg kan ikke se noget nu. Okay, hvad hedder det? Tryk escape. Hvorfor? Fordi? Nej. Jo. Tryk escape. Nej. Så viser jeg dig mit hack. Har du her ikke? Ja. Hvad bruger du? Hvad bruger du? Jeg bruger Nodus. Hvad bruger du? Ikke noget. Den prøv at trykke escape. Jeg vil gerne se, hvad du bruger. Er det bedre end Nodus?